dag, hvor solen skinnede fra en næsten skyfri himmel, gik Vovse ned ad gaden i sin fineste kjole. Du er for lækker, Vovse, tænkte den, og blev ramt af en bus. Vovse fløj igennem luften og landede i en skraldespand. Au, for satan, råbte den og tog sig til hovedet. Bander du, spurgte en engel, for Vovse var død. Man må ikke bande. Hvis du siger undskyld, så kommer du i himlen. Men Vovse ville ikke sige undskyld, for den var sur og havde ondt i hovedet. I himlen får man kostbare kjoler og dyrt tøj, helt gratis, lokkede englen, og slik. Nu var Vovse ikke sur mere, og havde slet ikke ondt i hovedet. Undskyld, jeg lover, jeg aldrig mere vil sige for satan igen, eller for helvede, eller for søren, eller sku. Englen smilede tilfreds til Vovse, og så fløj Vovse op i himlen for at gå i fine kjoler og spise slik.